Introen forfra. Simon skal lave den denne gang. Min gang. Det er mig, der kom til at redigere. Det er min video. Ja, fint. Så laver du intro. Velkommen til SP&K. Så vi kan se, at har vi et... Og kæft, der er det ikke så meget, laver introen her. Okay. Folk, I tror nok, at det er Alex's fucking video og alt muligt. Det er sandt, ikke? Men han er en fucking pussy. Okay? Og vi er i gang med at overtage hans fucking video. For han tillod mig tydeligvis at fucking snakke over ham. Det betyder, at jeg er fucking alfan, og jeg skal sætte sig ned og fucking sutsi. Fucking sutsi muted. Get muted. Hvor lang tid har jeg været muted? Du sagde, at han skal fucking sutsi, og så blev du muted. Måde at komme til sin dominans på igen. Fuck, admin abuse, tid til at fjerne det. Undskyld. Godt, så det ville lave, og det er... undskyld, det var bare min swampy bob firkant. Så det... Tak. What the fuck? Okay, så bolleren, det vi laver, det er SP&K. Vi har et hjul. Den, der lander Swamp på, up. Skal stille SP&K til en anden person. Bolleren, du vil ikke. Så har vi over det, så har vi et vodka-hjul. Så det er rent shot. Så har vi et death-hjul. Det er, at du skal bunde rigtig meget i alkohol. Så har vi en lille sjov, som jeg har tilføjet. Det er, at hvis nu for eksempel, at det lige har været Andrea, ikke? Og den så lander på den, der hedder, de andre må vælge en konsekvens. Så skal man også sige, give dig en konsekvens. Oh god. Så det er den sidste tur, der skal have det, okay? Og det, nu er det din tur. Og jeg går tilbage til min karakter. Pas. Nu er sådan take på water den der scene. Oh my god, daddy, he won't let me into the club. Daddy wants to fire you. Oh ja. What? Okay, så du valgte konsekvens. Yeah. Du skal... fuck. Du skal se... Charlie og chokoladefabrikken. Hvad har du at drikke lige nu, Alex? Sådan ud over din cocktail. Jeg har vodka, rødvin. Vodka og rødvin. Tror du kan tylle et glas rødvin? Holy fuck, så jeg først og fremmest finde et rent glas. Eller lykke. Lige startet optagelsen. Åh, men jeg skal lige ud og pisse. Fuck sake. Jeg vil gerne skide. Det er heller ikke vores skyld, du har en blære som et tøs, Alex. Du går på toilettet, og det man ved det, så græder du fandme. Hver gang han drikker, så lever han ud på toilettet. Hver gang han drikker, så sidder han nede på gulvet og sidder med fucking sin mascara smudt ud på ansigtet. Og så fucking græder. Ja, lige præcis. Og så når han ikke er ude på badeværelset, så sidder han i sin sofa med en tube Ben & Jerry's og fucking krab. Ja, med fucking fake skæg. Ja. Altså, hvorfor skulle vi lige gøre det så svært for os at åbne en flaske fucking vin? Sådan er det også med livet, desværre. Det er så fucking svært, alting. Jeg tror faktisk, det er med pop. Du pop. Du mener prop. Okay. Jeg bryder mig ikke om ting. Jeg sidder sådan endelig, jeg ikke ved, hvad jeg skal gøre. Jeg sidder også endelig, jeg ikke ved, hvad jeg skal gøre. Fuck. Altså, kunne også bare tylde et glas fucking cocktail. Ja, men det er det sjovere. Hvad så? Det lyder ikke sjovere. Hold dig kæft. Free will state. Fint. Jeg tager et shot, mens jeg vælger. Og jeg tager et shot af det mest mærkelige. Kan du huske den her, Alex? Oh,
Yes. Vi har et problem. Hvad så? Det er med pop. Nå. Jeg har ikke nogen poptøjer. Men se på den nye side, Alex. Dungeons i Raid of Raid Shadow Legends resetter om en time og to minutter. Okay. Hvad gør jeg her? Har du ikke en poptøj? Nope, jeg har ikke en poptøj. You pray, motherfucker. Ja. Det var den første rødvin. Jeg vil gerne have den, hvis det er. Jeg har en poptøj. Nej. Ligesom man fandt ud af, at man kunne fucking sende børn med posten for nogle år siden. Yo, you good, Simon? Ja, yeah, Dr. Fails. Kalix, strikke op, det kunne han ikke. Fuck er pointen? Hvad er pointen, Alex? At vi sidder og synger lige pludselig, og så sidder du bare og drikker en minor og siger de første tre ord. Det er jo fucking alkoholiker, mand. Okay, puh her. Er du tæt på dem, eller den der grønne? Ja, yeah, mange tak, folkens. Mange tak. Nå. Men jeg skal lige sende en porno-video for dig. SP eller K, Alex? Igen. Yes. Han gider ikke at have en kode den her gang. Hvis du havde valg, vil du gerne have noget V6 White Gummy. Hvad? Det var mig rimelig godt til tandpleje. Så er det fandme hellere at have stemmerol. V6 tyggegummi, eller hvad? Nej, jeg vil ikke tyggegummi. Det er et godt spørgsmål. Kan oh, det er Simon igen! Fuck nej. Fuck jo. SP eller K, Andrea? K. Nej, K. Ja. Jeg skal nok stoppe med at lege med den der målbånd nu. Tag din målbånd, og så mål, hvor langt din mikrofon bliver headset der. Okay. Det var fandme nemt til, at jeg med, du vil sige, mål din pik. Jeg vil se, om den er længere end min. Jamen, min, den er både, mand. Det er jo ikke sjovt. Jamen, det er bare ærgerligt, du kan træne hænder, mig. Det har jeg. Du ved bare ikke. Du har tre ben, du ved ikke, du har to, tre. Ja. Den er 14,5 centimeter. Ja, men pikker stadig med din mikrofon. Okay, fucking didn't ask. Så må vi gå videre. Det tror jeg også. Og Alex. Simon, jeg spiller K. Yes. Fuck, du kæder det. Hvad er den mærkeligste ting, du har brugt til at stimulere dig selv med? What? Det kan jeg sgu da ikke huske, jeg lavede mig fucking mange mærkelige ting. Så var det jo en, du synes, der var mærkelig. Nå, men kender I det, der er med, ikke? At I sidder inde på YouTube, og så er man bare sådan fucking... Har I nogensinde prøvet at sidde på sin arm? For at det bliver helt slap, som ikke kan mærke. Nå, du gav dig selv en ghosty. Du gav dig selv en ghosty. Ja, det var den første sidste gang, han gør det. Fuck, jeg havde ondt i armen. Det er først, du tilkaldte Scooby-Doo gang. Hvor fedt. Nej. Nej. Skål. Skål. Hvor meget skal vi drikke til? Jeg tyller bare. Jeg kan ikke tylle alt det her, så jeg drejer sådan her til. Nu tømmer jeg også den her absolut vodka, så. Ja. Fuck. Så må jeg slå hul på den anden. Ja. Nej, jeg har sgu da en anden vodka til at stå her. Det er din Grey Goose? Eller din Grey Goose? Nej, det er Cooper Camel. Jeg har ikke slået hul på Grey Goose endnu. Åh, okay. Oh, fuck, det er det kun as. Jeg vil ikke have det igen. Nej, hvor er blevet Simon! Hej! Kid, hej! I går på Rome TV, hvor der en dame, der sagde... Hej! K... Fuck! Du skal bare være så besværlig. Simon, du må hellere have en is. Hvad er det med lange ting, der er på webcampet? Fyld dit klasse op.
Og så drik det, som om du er en hund. Er han ikke det i formen? Jo. Men vi ser det jo aldrig. Det er, vi skal tvinge mig til at tage Poppy mask på. Jeg forslår det. Nej, den kan ikke drikke. Den kan han ikke drikke ud af. Jeg kan ikke prøve. Jeg skal drikke som en hund. Fuck, det her er langsomt. Jeg er glad for Alex, ikke så. Jeg håber, han klipper ud af redigeringen. Fuck det ansigt af, eller så bliver det til det nye formnæl. Simon? Hej. This is America. Gør du det der igen, ikke? Så kommer jeg over. Gør du det der igen, ikke? Ej, du kommer ud af det hele! Så går jeg over. Og stikker noget op i numsen på dig. Og jeg vil ikke se, hvad det er. Måske det er de brændte popcorn, vi lavede i går. Måske det er min dildo. Hvem ved? Sagde hun også i går. Kan vi lige få et lille woof, Alex? Jeg har taget absolut med. Jeg har lidt så godt ud. Og så lige med den der woof i baggrunden, det var meget sjovt. Åh, jeg fik ondt i hovedet. Hvad sker der for din mikrofon, Simon? Hvad mener du? Har jeg ødelagt den? Ja, det har du. Det lyder som om, du er under dynen lige nu. Jamen, jeg havde den kun i munden før. Ja, men det lyder som om, du stadig har den i munden. Simon, S eller K? K. Yes! K. Ja, vold! Nå. K, siger du. Ved du, hvad jeg synes, du burde gøre? Du burde finde noget alkohol frem, og så drikke sammen med os. Nej. Okay. Er det ikke bare en slurk? Jo, nej, jeg vil næsten sige, at det skal være shots. Ren vodka. Ja. Men hey, hvad har vi i aften, Andrea? Du viser din vodka først. Og du må godt tage Cuba Camel. Cuba Camel. Og her til aften har jeg en dejlig nimbuff. Skål. Oh my god. Alex, S eller K? Giv mig en K. Jeg har faktisk en god K til dig næste gang. Hey, so in a just... Okay, jeg har en god C til din mor næste gang. Hvor ond må jeg være? Rimelig. Fra 1 til 10. Er 10'eren, at jeg kommer aldrig til at snakke med dig igen? Ja. Giv mig en 10'er. Okay. Prøv lige nu, der er iskold. Jeg siger bare, hvis den er for hård, så beder jeg dig om at gå ned, eller så drikker jeg. Hvis den er for hård. Og så er jeg så også ren vodka, for at kunne ud af konsekvensen. Ja, okay. Giv den til mig, så ser vi. Du kommer så meget til at drikke for at komme ud af den her. Kom med dig. Gå ud på toilettet og læs en volume af Beastars og kom til at tabe den i toilettet. Jeg sagde jo, du kom til at drikke. Let's get this started. Det er 109 kroner ud af vinduet. Og du ved, hvor overbeskyttet det er over for min manga her. Ja.
Og vi har vodka! Alex! Jeg fucking fjerner den! Nej! Skål. Ja, den her video er sponsoreret af Nimprop, hvis du kan have en god ukrainsk, okay. Jeg tror, vi har tjukket nok med ukrainsk, det her, de her vores videoer. Mhm. Åh, nej. Og det har lige været dig. Det er lige været dig, der har svaret på konsekvens. Så... Eller hvad? Nej, det er lige mig, der har spurgt, er det så mig, der skal have en konsekvens? Det er jeg faktisk ikke se på, det var faktisk lidt sådan at sige, det er. Mhm. Så vi server defner lige dig. Nej, du... Hallo, to skal fucking server defen næste gang. Okay, Simon. Fucking Kællinger. What's up? Tag lige webcam på igen, så jeg har noget content, tak. Nej, nu gider jeg ikke. Vi to, vi skal finde en konsekvens til Andreas, som hun skal gøre. Aha. Ej, det er okay. Faktisk en vild, der er det der. Det synes jeg faktisk. Så hvad synes du, vi skulle gøre? Ja. Bro, hvis du kommer op med en konsekvens, ikke? Ja. Ej, det kan du ikke mene. Jeg synes, hun mangler noget make-up. NEJ! Synes du ikke også, hun mangler noget make-up? Det er kraftigt, jeg synes, hendes okay, øjne ser lidt kedelig ud. Synes du ikke også det? And er vi enige? Er vi enige? Hvad fuck sker der? Ja, hvis vi vil en konsekvens til Andrea. Og jeg synes, hun skal have noget make-up på. Det er ikke, for det gør han jo. Ja, det lyder bare som om Andrea er fuck med at flække katten. Eller... Hej. Vi synes simpelthen, du ser så kedelig ud til aften. Vi har. Vi synes, du mangler lidt makeup på. Sådan en rigtig grim lue af makeup. Bro, I'm gonna kick your ass. Oh my god, okay. Lad mig lige finde det så. Kan du huske sidste gang, du skulle lægge makeup på dig selv? Det er sådan, det kommer jeg ikke til at være joker makeup. Det er sådan, jeg vil det til at se ud. Okay. Hej, sisters! Oh my fucking god! Oh my god! Mit hår, det hjælper heller ikke. Oh. Og det webcam, det er ikke det webcam, hjælper heller ikke. Jeg tror lige, det var amerikanske pengesedler. Fuck! Det er det også. Get fucked, Alex. Shut the fuck up! Jeg kan ikke skrive polsk. Det er så polsk, jeg kan sige, at jeg kunne have en kære. Alex. Ej, skal jeg da? Skal du med hjem til mig? Hvis jeg møder dig på en bar, så vil jeg skrige. Jeg vil lidt sige, begynde at skrige for en bartenderen. Jeg står bare sådan med barn. Hej skat, og så du bare så. Jeg har spillet vodka ud af min telefon. Ikke igen. Jeg var ikke klar på det skrig. Og det var min nabo, og fandme heller ikke. Vi kan ikke pænke hårdt. Skål, nu slår vi op. Skål. Det gør ikke mindre ondt, efter man drikker mere af det. Fuck, det der skrig var smuk. Vi har søs børn. Ja! <Yeah. laughs> Nej, det er Simon. Simon! Yeah! Jeg spiller K, André. K? Mere makeup. Hvad vil du have, jeg skal putte på? Jeg har lige allerede et misfoster. Alex vil ikke kaste op, hvis du vil. Hvad vil du have, jeg skal putte på? Jeg har ikke idé. Hvorfor sagde du, så kom op med noget? Sig et eller andet, du gerne vil have, jeg skal gøre værre, bedre, et eller andet. Du skal ligne det joker.
Why so serious? Hvor er Cobra, når man har brug for ham? Jo, alt er oppe på table. Ja, du skal have en Simba. Når du er i gang, så laver du sådan noget Harry Potter-lyn i din pande. Er du klar til at dø? Fuck, du er så ked af det ude, mand. Det er jeg også. Høj, det var da Harry Potter-lyn, mand. Det var det, du sagde, jeg skulle have! Jeg sagde, du skulle have Simba. Og Simon ja, sagde, Simon sagde Harry Potter. Jamen, det er slet ikke lore korrekt. Jeg er færdig. Oh my god. Det ligner mere et emme, der er på din pande end din. Og hvorfor er det sort? I lore så er det tydeligvis noget mindre og noget længere mod din venstre end din pande. Du kommer bare med ekstra øl, hvor så mange der tænkte, shit. Ja, lille M. Jeg sagde Harry Potter, ikke fuck McDonald's logoet. Alex er bare en død, så at drikke. Du ligner seriøst et joker. Det er fucking sjovt at se på. Ja. Okay. Why so serious? Ja, måske kan du få hævn nu. Hvis det er vodka nu, så fjerner jeg den lidt, shit. Hey, hej Andrea. Prøv at Alex, jeg siger bare, denne video har bare at blive fucking redigeret til perfektion, ellers bliver jeg super. Bare rolig, jeg sidder inde i mit hoved lige nu og forestiller mig det. Jeg har styr på det. Why so serious? Did you know that we live in a society? I can make this pencil go away. Ta-da! Andrea, du skal lige bare i få sekunder, eller sådan få et lille minut, ikke? Prøv lige at være jokeren, hvis jokeren var en livestreamer. Hi guys! Welcome to my stream! Today, we're gonna be... What the fuck? Today we're gonna play Mario's because we live in a society. God give the 20 subs. Oh my god! Thank you, Batman! Okay. Du skal tage 3 smøger og knække dem over og dyppe dem i noget vand eller sådan. Nej, det gør du ikke. Det pisser mig af. Prøv at se, hvad du får mig til at gøre! Det kan vist skade 3 smøger, seriøst. Ja, det kan bare skyldes ud. Ja, men du har penge ned ad dræn. Du siger seriøst, at du skal knække 7 smøger sammen. Det er make-up også! Ja, okay. Never mind, gør det, Alex. Motherfucker. Og hvis du vil ud af den, så skal du tylle hele dit glas. Du skal tage shotsangen. Den danske shotsang. Nej, tag shotsangen. Den danske shotsang. Den hedder bare shotsangen, ja. Den tredje øverste er den, der er. Er du sur og trist, så tag et enkelt shot. Er du sur og trist, så tag et enkelt shot. Er du sur og trist, min ven, skal du drikke dig stiv igen. Er du sur og trist, så tag et enkelt shot. Er du sur og trist, så tag et enkelt shot.
Jeg vil tænke mig! Jeg afslutter min øl med dig. Jeg kan lige slutte mit opkast. Nå, nu er den som. Okay. Nu er der ikke noget at sige. Giv mig. Hvad der? Nej. Jeg kan ikke mærke din mund. Det er meget normalt. Jeg hader at bunde. Du er det der, bitch! Jamen, så lad være! Jeg ved, det er, det kommer op igen. God idé. En pose er faktisk en dårlig idé. Har du ikke en spænd i stund på? Nej, jeg har en pose. Okay. Og det er lige meget, fordi jeg skal bare gå spænd meter ud af døren. Okay. Fuck! Oh my god, det her! Fuck? Yeah! Oh my god! Så er det dem. Den her video knækker vi os. Fuck dig. Bliv ned! Det skal jeg ikke gøre der. Åh, kom nu, du har så lidt tilbage. Kom så, Alex, kom så!